Hej, velkommen til endnu en dejlig måned her i 2026, og det her det er for april måned. Og ja, det er jo en fantastisk måned. Jeg vil fortælle lidt kort, tror jeg ved det ikke, omkring måneden, sådan rent hvordan spirituelt og åndeligt. Og derefter har jeg trukket et kort og en sten, og vil gennemgå hver enkelt stjernetegn for, hvordan det ser ud for dig i april, her i april 2026. Og hvis du ser det her på et andet tidspunkt end i april, så kan det godt være, at det passer alligevel. Jeg har firmaet, der hedder The Golden Heart, og har en Facebook-gruppe, hvor jeg hver dag skriver omkring energierne, og hver måned skriver jeg også lige om, hvad det er, der sådan lige er oppe. Der sker jo selvfølgelig meget mere end lige det, man lige sådan hurtigt, fordi vi jo, man kan sige, at tiderne skifter. Derudover, jeg arbejder som healer og som klaviant, gong- og harpespiller og en hel masse andet. Og så er det bare, og vi går til den her, ikke? I dag er det anden pinsedag, så jeg sidder lige her og efter en hyggelig dag med min familie, som har været hjemme og besøge mig og spise lidt hyggeligt frokost. Og det er jo sådan lidt det, at man kan sige, at tiden nu den kan samle os. Den kan samle den enkelte. Og det er ikke kun, at vi sådan ligesom kommer tættere på hinanden, det er også at samle sig selv. Så man kan sige, at den her tid, og det er ikke kun april, men det handler nu om at samle sig sammen. At samle sig sammen, sådan at man ligesom kan lave det her skift. Vi er blevet forberedt, og nu er det ligesom tiden til, at vi ligesom selv begynder at åbne døren til det nye. Jeg ved godt, at vi ikke altid er helt klar, og der er masser af ting endnu, som vi sagtens kan lære, og masser af ting, som vi måske er du kun der, hvor du lige aner, måske er du der, hvor du kun lige åbner døren og snuser ud, måske er du der, hvor du egentlig siger, ja, nu er det tiden, ikke også? Man kan sige, at det er forår, det er der, hvor tingene spirer, det er der, hvor tingene begynder at åbne sig op, og der er knald på energien. Og som jeg har skrevet i dag, gør også, at når der er så meget fokus på energien, og så meget sådan fremadrettet energi, kan man altså godt blive træt, man kan godt blive udmattet, man kan godt blive irritabel, man kan godt blive vred eller urolig og alle mulige andre ting, fordi at der kører ligesom sådan en boom, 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 en masse energi og højtryksenergier. Jeg bliver lige dirigeret en lille smule, og tingene kan godt være lidt vendt om og lidt på hovedet. Det vil sige, at vi er nødt til også at anskue os selv på en ny måde. Vi er nødt til at det er som om, at noget stadigvæk spilles bagfra og spilles ind mod os. Og det gør, at nogle gange er vi nødt til også at have noget at spille op imod. Det vil sige, at vi er måske nødt til at bruge nogle referencer. Vi er måske nødt til at spille op mod nogle mennesker for at kunne forstå os selv. Vi er måske nødt til at have nogle skygger. Vi er måske nødt til at have nogle mennesker at reflektere med. Eller nogle mennesker, vi er nødt til at have nogle spejlbilleder. For at kunne forstå os selv. For at kunne løsrive os fra det gamle. Så man kan sige, der er stadigvæk nogle hængepartier, der er stadigvæk masser, som vi skal på en eller anden måde have vendt bøtten på. Altså de bliver ved med at sige, at vi skal se tingene omvendt, at vi skal se tingene på hovedet, at vi skal ligesom spille melodierne bagfra. Når vi spiller melodien bagfra, så er det som om, at tingene begynder, at vi trækker tingene til os, vi trækker tingene ind mod os selv. Og det er, at vi også skal trække vores energi hjem til os. Jeg ved godt, det er en tid, hvor vi ekspanderer. Jeg ved godt, det er en tid, hvor ligesom træerne begynder at få deres fulde volume og begynder at tage safterne ud til grenene, sådan at de kan springe ud. Men at det der med at tage sig selv alvorligt, med at tage sig selv hjem, at tage sig selv... Det er fordi, der er noget, der er flettet sammen. Så hvis vi kun er herude, så mangler vi jo den faste grund.
Vi er nødt til at kunne både have os selv med, både rent følelsesmæssigt og psykisk og fysisk. Man kan sige, at det er en energi, hvor i denne her måned, i hvert fald det meste af måneden, er det en tid, hvor vi måske ikke tænker så meget, men handler rigtig meget. Det gør også, at vi på nogle punkter er nødt til at stoppe op. Vi er nødt til at bremse op. Vi er nødt til at også at se nogle af de små forhindringer, de er. En forhindring er ikke bare noget, men det er måske et holdepunkt, det er måske et ståsted, det er måske et sted, vi lige skal se nærmere. Så på en eller anden måde er der også noget grobund, der er også noget opbrud i samme kategori. Det er ligesom, de ligger her på den samme linje, grobund og opbrud. Det, der er vigtigt, det er, at man ikke prøver at have et hækkeløb med sig selv. At man ikke prøver at skal hele tiden indhente sig selv. Det vil sige, at man tænker med hovedet og handler og tænker med hovedet, at man ligesom skal have sig selv med hele vejen igennem. Så det går ikke, at man hele tiden skal halse efter bussen, hver gang man skal nå på arbejde, men at man har hele sig selv med, man har pengene klar, og man står klar og ved, hvad tid toget eller bussen kører, sådan at man ligesom er forberedt. Det kan vi ikke være med alt eller på alle ting, eller på alle måder hele tiden, men man kan godt organisere sig selv, man kan godt lave en slagplan, og det er faktisk en rigtig god tid, hvor man også lige kort måske opridser, hvad det er, at man egentlig har på hjertet, hvad det er, man egentlig godt kunne tænke sig, at man lige skal have ordnet, hvad det er, der er måske nogle løse ender, som man skal måske have gjort, og kategorisere det lidt. Der er måske mange i påsken, der også har fået ordnet nogle små hængepartier, eller ordnet nogle små ting. Når vi kommer til nymånen, den er endnu mere sådan, der er sådan en meget drastisk energi, men som jeg ser, som er et kæmpe vendepunkt, en kæmpe epokegørende på en meget smuk måde. Det er nogle virkelig smukke energier, der ligger omkring nymåne næste gang, her i den her måned, og som har så mange værdifulde ting med sig, og hvor at tingene virkelig begynder på en eller anden måde at sætte skub i, men på en meget lykkefuld måde, på en meget åben måde, på en meget fremkommelig måde. Ja, der kan også opstå alt muligt andet ude i verden. Det er en tid, hvor at tingene simpelthen begynder at virkelig at også eskalere ude i verden, men det er ikke det, vi skal tænke på. Vi skal tænke på sådan vores liv sådan nede på jordplan, og simpelthen også at huske, at det her fællespunkt, det er ikke kun et fællespunkt om at nå nålet, men at simpelthen at have et fællespunkt, hvor vi ligesom mødes omkring et hjørne på en vigtig måde, hvor vi ligesom har noget på hjertet til hinanden. Altså det der med, at man lige kan stå og dele noget på hjørnet fra en del til en anden del, stå og dele noget på hjørnet mellem, det er sådan den her nymåne er, det er, at vi deler os lidt, det er et sted, hvor vi ligesom også kan komme frem med nogle hemmeligheder, det er måske en måde, hvor vi ligesom kan, altså det er som om, at vi når til et eller andet hjørne, hvor at der er sådan, hvor vi måske, det er sådan, altså det der med at anskue en ny vej og anskue noget nyt, og vi ligesom lapper lidt over i en helt anden form. Så det er der, hvor vi også meget siger farvel.
Og så den her tid fra nu af og så frem til nymånen, det er en tid, hvor vi virkelig prøver at sige farvel til nogle gamle ting inde i os selv. Og jeg ved godt, at det er der blevet sagt nu rigtig lang tid. men det er også en tid, foråret er en tid, hvor vi smider kapperne. Foråret er en tid, hvor vi ligesom løsriver os, og sådan er det hvert år, kan man sige. Men lige sådan her, det er en meget helt særlig gylden tid. Og det ved jeg også godt rent astrologisk, at man har sagt nu i flere år. Og det vi skal tænke på, det er de her overlapninger. Det er ikke bare en overlapning fra en dag til den næste dag. Hvis man tænker, at de her energier, vi har kørt indenover her de sidste, det har det kørt helt over middelaldertiden, ikke? Og endnu længere, og så ind i vores tid. Så det er jo mange hundrede år, at vi har kørt i den her, kan man kalde en lidt trave, en bestemt styrende måde med adelsfolk og konger og troner og sådan nogle ting. Og den overlapning vil også have betydning det næste stykke tid, fordi vi kender ikke til, hvordan er den nye form, hvordan er en konge ikke en konge mere, hvordan er en der altid har været en bonde, skal ikke være en bonde mere, hvordan kommer de op og bliver lige som mennesker, og hvordan kommer vi op og bliver mere og mere sådan, som et menneske til et menneske, sjæl til sjæl. Så det er nogle af de ting, som vi skal ligesom finde ud af. Det kan tage 100 år, før vi finder ud af det. Nej, det gør det så ikke, men det tager i hvert fald rigtig lang tid. Og der er ikke nogen, der ved, hvordan tingene vil foregå om 50 år for eksempel. Der er vi her ikke engang med. Jeg tænker ikke, jeg er her om 50 år i hvert fald. Medmindre jeg fødes igen. Og det håber jeg faktisk. For jeg synes faktisk, at verden er et meget vidunderligt og smukt sted. Ja, jeg har også haft nogle store kriser og store sorger og smerter og oplevet alle mulige skift. Men jeg synes, at det er, og det er måske noget med alderen at gøre, jeg synes bare, at den er magisk. Det er et magisk sted. Det er paradiset på alle mulige måder. Og at det er jo et sted, hvor vi jo virkelig kan få lov til at udfolde os. Vi kan jo få lov til at lære og udvikle os og se nyt og prøve nyt og øve os. Ikke? Nå. Så er det videre til nogle af de her stjernetegn, og ja, vi starter med vædderen, som vi er i nu, og jeg har skrevet alle ned den her gang. Jeg har forud, jeg er ikke en, der læser tarotkort, men jeg læser energier, jeg læser det, der kommer. Jeg arbejder mest med ærkeengel, opstigende mestre, stjerner og planeter og rumfolk, eller man kalder det. Jeg arbejder også lidt med dyr og afdøde, men ikke lige her måske. Det ved jeg ikke, hvad der kommer. Jeg ser og hører mærker, og kan også lugte. Ligesom alle andre mennesker. Så, men ja, det er vædderen først. Og jeg har både trukket eller bare samlet nogle sten op, som var i min skuffe, så her er den første for dig, som er vædderen, og det er jo, jeg ved, det her det er en okseøje, ikke også? Men altså, det er den brune nuance. Og så har jeg trukket et kort, som der hedder børn. Du kan ikke læse det. Der står, giv dit barn og dit indre barn opmærksomhed. Og man kan sige, jo mere vi lærer at lytte til os selv, om det er det indre barn eller hvad det er, det gør i hvert fald, at vi får nogle muligheder. Og man kan sige, det er at se det indre barn, se barnet i os selv, se barnet, hvor det er, det kommer fra, hvad det er for en opvækst, hvad det er for nogle muligheder, barnet inde i os har.
Det kan godt være, at du har haft en opvækst, hvor at du måske tænker, at du har haft det hele, eller du kan have haft en opvækst, hvor du måske har tænkt, at du er blevet begrænset, men lige meget hvad, lige børn, de kan lære alt. Alle børn kan lære alt, også når vi bliver ældre. Så det er noget med at sige til dit indre barn, jeg har muligheder nu. Jeg har lige så meget ret til at være i den sandkasse som alle de andre. Jeg kan gynge højt, hvis jeg har lyst til det. Jeg kan tage mig en tur på rutsjebanen, hvis jeg har mulighed, hvis jeg har lyst til det. Så det er noget med at tale til barnet om, at du har lige så mange muligheder som alle andre. At der ikke er nogen forskel, hverken på dig eller på nogen andre. Så det der med at gøre forskel på sig selv, det er måske også noget, du skal lige tænke over. Gør du forskel på dig selv i forhold til, hvad det er, du byder andre? Er du den, der vejer af? Er du den, der altid går med på kompromis? Er du, undertrykker du nogle dele af dig selv? Simpelthen i talesætte barnet, og simpelthen give dig selv mulighed for, at du har muligheder. Ikke begrænse dig, fordi det er som om, at det er noget med begrænsningerne, du skal komme kvit. Og at det der engang har været, måske, hvis du har været et barn, der har måske været, synes, at det har været svært, eller været det stille barn, så tænker jeg, at selvom man er et stille barn, har man lige så mange muligheder som det højtråbende barn. Og det højtråbende barn, som altid har fået skæld ud, har lige så meget ret til at have pauser og have stilhed, hvis det er det, at det indre barn har brug for. Så kommunikation, og lidt ned i en højde, hvor du kan være med. Der hvor vi kan ligesom se os selv. Altså ned på det her plan, som kan man kalde det. Det er ikke kun det legende, men det der med at se, at mærke, at give opmærksomhed på de måske tabte ting, på at give sig selv den mulighed for at ekspandere på lige fod med alle andre. Jeg ved ikke, jeg bliver ved med at få at vide med, at du skal se dig selv, at du er på lige fod med andre. At det er rigtig vigtigt for dig. Selvom man er en belært menneske for eksempel, har studeret og læst rigtig meget, er man ikke mere værd end en, der har måske sået sine marker hele sit liv. Vi er alle sammen på lige fod. Og det er lige meget, om man er høj, lav, rig, fattig, så har vi alle sammen, er vi lige meget værd og især. Så gerne sæt 2 stole over for hinanden og kommunikere lidt over for dig selv. Og tage i talesætte, altså fra den voksne til barnet i dig selv. Du kan gøre det helt fysisk, hvor du sætter 2 stole over for hinanden, og hvor du simpelthen taler med dit indre barn. Det var hørende. Så tager vi tyren, og det er håb. Du kan ikke læse det, spejlvendt. Og jeg ved ikke, hvad den her sten hedder, men den er meget fin. Den er lidt lyserød og lidt lilla. Håbet skal gerne komme indefra. Det starter gerne som en lille plet, hvor man ser lidt guld, og hvor man krasser lidt inde i det. Jeg tænker, at det er dig, som er tyr. Du har jo rigtig glæde af kunst og musik og noget, der ophøjer dig. Noget, der er smukt. Noget, der er lækkert. Noget, der er nydelsesfuldt. Så hvordan håbet kommer ind, det ved jeg ikke. Men
det er noget med at se lidt højere, ligesom at sætte dig lidt højere, at komme lidt op over skyerne, at slippe begrænsningerne, og ligesom tænke, hvad er der efter håbet? Findes der et ord efter håbet? Er der noget, der strækker sig endnu højere op end håbet? Man kan sige, kunst kan være begrænsende, men det kan også være en kunstart at øve sig i at slippe, og det kan være en kunst at finpudse. Det kan være en kunst at gå i detaljer. Så kan man sige, hvad har håbet at gøre med det? Det er som om, at det er lidt ligesom at sende noget afsted. Det er ligesom at sende et brev afsted. Et håb, sende håbet afsted. Og jeg bliver ved med at se den her guddommelige energi, den her energi af den her gyldne energi, at det er måske det gyldne snit, det gyldne farve, den gyldne energi, at gå efter den, selvom at den er højere op. Det er sådan op i et plan op, hvor skyerne deler sig. Og simpelthen lige mærke, at noget er begyndt at krakelere, og at derinde i den her krakelering, der er det her gyldne energi, den her gyldne snit, og at det er som om, at du har virkelig lyst til at få løsrevet dig og få krasset det bort, sådan at, og det er ikke fordi, jeg tror faktisk ikke, du har set det endnu, altså, at der faktisk er det her gyldne snit inden i dig, og som begynder at ligesom at revne og begynder at udforme sig på en ny måde. Man kan sige, at det er en slags overflade, altså det er jo også jeg ved ikke om det er tiden for slanger til at skifte deres hamp, men det er som om, at inden under den her pels ligger der en anden guddommelighed, ligger der en anden, så jeg vil sige, at det har noget at gøre med også din platform, at din bevidsthed er gået fra måske en lavere status til en højere status. Og det vil sige, at du har arbejdet omkring et eller andet med igangsættelse, men også i rettesættelse. Du har arbejdet med omkring din form og din præcision. Og så er det som om, at de der begrænsninger, du engang har sagt, dem har du simpelthen taget og sat væk, sådan at der er mere åbenhed og mere hjertelighed omkring dit udsyn i forhold til din måde at komme til og fra det, du end nu gerne vil sætte fremad i fremtiden. Så gå efter det, der ligesom rækker lidt højere op end håbet. Gå efter det, som der lidt rækker lidt længere end bare arret, krasningen. Simpelthen gå med det guddommelige. Ikke på den måde, at du skal gå rundt og hele tiden meditere, men simpelthen gå med et eller andet, det gyldne snit. Det er jo ligesom det der, hvor er det, at tingenes perspektiv bliver bedst. Det er lidt ligesom at finde den gode tone, at sætte af i den gode tone, i den gode frekvens. Så er vi nået til tvillingen, og den hedder værdifuld. Og det er en meget stor æg, ametyst æg. Man kan sige, det at føle sig værdifuld, det er jo nok det, vi alle sammen stiler efter. Og man kan sige, altså nu sidder jeg med det her æg her, ikke også? Og det er lidt ligesom, at vi sidder jo alle sammen med
ægget, eller vi sidder alle sammen med værdien af det at være værdifulde. Vi har alle sammen guddommeligheden til at være værdifulde. Ikke? Der er ikke nogen her på jorden, som ikke er værdifulde. Der er ikke noget af det, du lærer, der er ikke noget af det, du gør, der er ikke noget af det, som du skal, der er ikke noget af det, som du har gjort, som ikke er værdifuldt. Så det er et eller andet med at tænke, at hver ting, du gør, er værdifuldt. Lige meget, om du synes, det er anstrengende, lige meget, om du synes, det er kedeligt, sjovt eller humoristisk, svært, let, så er det værdifuldt. Og det er noget af det, vi måske nogle gange kommer til at glemme, at vi har det med at stile efter, at noget skal være på en bestemt måde, at noget skal lykkes på en bestemt måde, at noget skal gøres på en bestemt måde. Men at det hele er værdifuldt. At der ikke kun er én måde at gøre det på, men at det hele er værdifuldt lige meget. Om det lykkes eller ej, så er det værdifuldt. Og så er det en rigtig god idé, at du tænker, at du er værdifuld. Lige meget om det du gør, eller det du skal lykkes eller ikke lykkes, så er du værdifuld. Der er slet ikke noget på, noget spørgsmålstegn. Det er bare som det er. Du er værdifuld. Og det kan der ikke gøres noget ved. Du er værdifuld. Det eneste der er, det er, når du glemmer at fylde din kilde op. Hvis du glemmer at sige, det her, det er godt for mig, så kan man sige, så går der noget tabt. Så er man udtørret. Så når vi glemmer at nære os selv, enten med sund kost, frisk luft eller motion, eller giver os selv den pause, eller får sat de grænser, eller passer på os selv i det hele taget. Hvis vi glemmer det, så kan man sige, så går der noget tabt fra os. Så er det, at det, der er værdifuldt, går lidt tabt af os. Det er ikke ens betydende med, at du ikke er værdifuld stadigvæk, men du vil ikke være lige så modtagelig, du vil ikke være lige så på linje og på højde med dig selv. Så det du skal kigge ind over, det er der nogle steder, hvor at jeg måske svigter mig selv? Er der nogle steder, hvor jeg ikke lytter til mig selv? Fordi det er der, at værdien er. Det er der, at du kan ligesom både skrue op og skrue ned for dig selv, sådan at du kan føle mere værdi i forhold til dig selv og dit liv. Så er vi nået til krebsen, og nu er jeg ved at være derovre, og jeg ikke kan læse noget, fordi det er ved at blive mørkt. Tid til refleksion. Og jeg kan faktisk heller ikke se, hvad der er for en sten. Den er helt sort. Beklager. Obsidant måske? Sorte obsidant. Jeg vil sige, at den her tid er en rigtig god tid at bruge tid på at reflektere. Og nu kan man sige, at krebsen er jo et meget følsomt stjernetegn. Og at reflektere, det er nok noget af det, som jeg synes er virkelig en gave. Det er et sted, hvor at man ikke behøver at kritisere. Hvis man reflekterer over enten noget, man har oplevet, set, gjort, behøver man ikke at tage godt skidt med, men man kan reflektere over det. Hvordan havde jeg det med det? Hvordan følte jeg i det sekund, de sagde sådan og sådan? Hvordan havde jeg det med det og det? Hvordan oplevede jeg det og det? Så man kan reflektere på det,
uden at behøve at gå ind i det rent følelsesmæssigt. Det er jo ligesom at anskue det ud fra en større perspektiv. Det er i hvert fald det, jeg får at vide. Så når du reflekterer over noget, så ligesom lad være med at begrænse dig til de små detaljer, men se det overordnede billede omkring det, du gør, det, du oplever, det, du ser, det, du mærker. Sådan at fordi der kommer mere hjertelighed, der kommer mere omsorg, der kommer mere en måde at være en del af helheden. Så hvis det er, at man går i detaljer, og så sagde hun sådan, og så sagde jeg sådan, og sådan noget, så begrænser vi os selv. Men hvis man for eksempel tænker, at man er til et møde på sit arbejde, og der kan man jo godt reflektere også over, hvordan har vi holdt mødeplanen, var der noget, vi skulle have ændret, er der, altså det her med struktur, eller hvordan har jeg set det her, eller hvordan har jeg oplevet det her, men på et lidt bredere plan, sådan at du ikke går ind i det, som om at det kun er dig. Når det er, at vi ligesom er enten til et selskab, til en fødselsdag, eller til et bestyrelsesmøde, eller hvad nu det er, så er vi jo ikke alene om det. Så er vi jo fælles om det. Og det vil sige, at det der med, at man kun peger fingre af sig selv, eller kun peger fingre af nogle andre, den bliver meget begrænsende. Så det er det der med at reflektere om, hvordan kan vi sammen gøre det? Hvordan kan vi reflektere om, hvordan kan vi sådan komme videre? Hvordan kan vi sammen føre det her til noget ud i verden? Og hvis du ikke ligesom er i nogen sammenhæng, vi er altid i en sammenhæng, ikke? Det kan for eksempel være dig og dagen, reflektere over dig og dagen, hvordan kan vi sammen, dig og dig, sammen få løftet den her dag, hvordan kan vi sammen skabe og være mere skabende på den gode og positive måde. Så er det løven. Se, nu kan jeg slet ikke. Det er intuition, og det er en lille bitte krystal. Er intuition og refleksion det samme? Nej, det er det ikke. Men man kan godt bruge sin intuition i sin refleksion. Det vil sige, at man intuitivt fornemmer, når man reflekterer, at det handler det her om en jalousi, handler det her om noget drama. Ikke? Det er også som om, at den her måned omkring intuition, det er noget med at se klart, det er derfor du har fået krystallen. Ikke? Det er noget med at se klart. Og hvis vi kun bruger vores intuition nogle gange, det er jo også noget med, at du skal lige have skruet lidt op for din intuition, sådan at du ikke bruger kun dine tanker, sådan at du ikke kun, jeg ser det, og jeg synes det, men at du også går ind og mærker herinde, hvad er det, du egentlig fornemmer, hvad er det, du egentlig sådan dybest set, der er nogle forskellige lag, ikke? Så for eksempel kan det være, at man synes, at nogen de er godt nok for meget, og de skal også bare styre, men måske handler det om noget helt andet. Måske handler det dybest set om, at der er noget andet, du gerne vil. Eller det kan handle om jalousi, eller frygt, eller noget andet. Så der er et eller andet med dig, som er født i løvens tegn, og det er som om, at du skal lige huske at drosle lidt ned. At måske, selvfølgelig skal du ikke begrænse dig selv, men det er som om, at du kan blive til en tornado, og at du måske nogle gange glemmer at lige bruge din intuition. Lige huske, at du jo
er en del af noget større, at du er en del af et fællesskab, og det er skønt med din energi, det er skønt med din engagement og din storhed, men at det er også godt for dig at bruge din intuition. På den måde kan du mærke om, hvor du selv er, men også i forhold til, hvor andre er. Jeg vil sige dig, som er født i løvens tegn, at du skal også lige være opmærksom på, at du måske ikke skal kritisere så meget dig selv, at dit selvværd skal du måske, selvom at løven jo, jeg er prægtig og jeg er lækker, så kender jeg også en hel del løver, som måske også egentlig har ikke deres selvværd er det allerstørste, ikke fordi mit er sådan specielt større, men det skal gerne passe sammen, ikke? Så hvis man er stor i slaget, og føler sig lille herinde, ikke? Jeg ved så ikke, om man skal være lille der og så stor indenfor. Det kan du prøve og se, hvordan det føles. At føle storheden her, og så bare ikke fylde så meget. Generelt synes jeg ikke, at nogen skal begrænse sig. Men man kan godt bruge sin intuition og sin skelneevne i forhold til at lige stikke fingeren i jorden. Så den her måned er det en rigtig god idé, hvis du laver nogle øvelser for dig selv, hvor du ligesom åbner op for din intuition, hvor du øver dig mere og mere i at være lyttende. Og det kan man gøre ved, for eksempel hvis man går ud og køber ind og tænker, hvad vil være godt for mig i dag at købe. Så man bruger sin intuition der, eller hvis du skal købe en pose gulerødder, lige mærke ind, hvad er det for en pose, der vil være bedst for mig at købe af gulerødderne, eller noget andet. Du har en skarp intuition. Så det er slet ikke på den måde, men det er bare at skrue en lille smule mere op for den intuition, som du allerede er i gang med, og som du har en stor evne for også. Nå. Så er det jomfruens tegn, og der står ro. Og du har fået en, jeg kan ikke se det, men det er en rosenkvarts. Måske. Ro din båd, tag din år fat. Og det er måske lidt med humor, ikke også? Ro. Hvad skal du have ro til? Måske har du været der, hvor du har haft rigtig meget fat i dig selv, og måske handler det om at have ro til at lige fordøje noget af det, du har gennemgået, ikke? Og måske lige hanke lidt op i dig selv, sådan at du ikke hele tiden skal synke ind, ikke hele tiden skal af folk med hårene, ikke hele tiden måske være der, hvor du skal skabe harmoni og balance og ro, både i dig selv og i alle steder. Måske er det tid til, at du rejser dig og brøler. Wow! Ikke? Jeg tænker, at dig, der er født i jomfruens tegn, du har haft rigtig mange spekulationer. Du har haft rigtig mange kontroverser, eller haft rigtig mange ting, som du har skulle stå op for, ordne, og i det hele taget sådan måske haft fingeren med i rigtig mange ting. Så man kan sige, det skaber selvfølgelig også, kan man sige, det er som om, at det ikke er, at du skal holde en pause, men at ro skaber storhed. Ro skaber, det kan godt være ro, hvis du siger, at nu skal jeg have noget ro, det kan godt være, at det skaber splid hos nogen. Men det er som om, at nu skal du til at øve dig i at bruge de mekanismer, som du har i dig. Du skal til at bruge nogle af de ting, som du også sådan skråler højt om, at det er vigtigt, at du passer på andre, det er vigtigt, at du gavner
miljøet, eller det er vigtigt, at du er der for andre, eller at du gør noget af hjertet for dig selv eller for andre, men at du skal huske at gøre det også i ro og mag. Man skal tænke, at du er digteren i dit eget liv, og at det du digter, kan godt være, at det rimer på ro, eller glæde, eller harmoni. Mærk, hvor, altså selvom man sætter sig stille i sofaen, og sætter sig op med benene, og tænker, nu skal jeg meditere, så er der jo altid bevægelse. Så kan du have ro med, at noget fungerer på en bestemt måde? Kan du have ro med, at du ikke er perfekt? Kan du have ro med, at måske du ikke har hele overblikket? Kan du have ro med, at du har svigtet et område? Kan du have ro med, at der ikke altid er balance, og alt ikke er perfekt altid? Altså det er noget med at prøve at finde en ro med, at der er nogle mekanismer inde i en, som ikke er perfekt. Ikke? Og det kan man jo på alle mulige måder enten krybe udenom, eller sige, at men det er jeg færdig med. Men egentlig bare have ro med, at tingene er, som de er. Og nu er jeg lige nødt til at tænde noget lys. Så jeg ikke går i sort. Se, nu kom der noget lys. Så kom vi til vægten. Så kan jeg også måske se noget. Kan jeg det? Nej. Ej, hvor er det altså pinligt. Undskyld mig lige. Ja. Der står en ny begyndelse. Og se igen det, ikke? Jeg er også født i jomfruens tegn. Og det der med, som jeg lige sagde før, have ro med, at ting ikke er perfekt, ikke også? Ja. Her er der en brunlig sten. Som jeg ikke ved, hvad hedder. Nye begyndelser. Og jeg føler, eller ser meget, at der er født i vægtens tegn, at du er virkelig givet slip. Du har virkelig fået sparket skoene af dig selv, og du har det egentlig ret godt med de ting, der sker. Du har det faktisk rimelig godt med, at du faktisk er færdig med det gamle. Og at tingene egentlig ligger der klar, og at du er parat. Så jeg vil sige, at der er en stor overskud. Der er en kommet ro på. Du kunne måske lære jomfruen lidt i forhold til det, at du faktisk har fået ret meget styr på dig selv. Du har fået ret meget styr på egentlig det plan, du er på, eller på det, som du gerne vil igangsætte. Og det er ligesom det der med, at man for eksempel, hvis man går fra en alder til næste alder, at du faktisk er parat, at du har slået dig til tåls med det, der sker, at du har fundet en rutine, du har fundet noget, som er godt og værdifuldt for dig selv. Så jeg ser lidt, der er sådan en åbning, en portal, som faktisk er meget smuk, og som er meget guddommelig. Og at den her, at dine guider og englene er simpelthen med dig. Og at det er som om, at du er derudad, og at du er klar. Så man kan sige, at det her stadie, det er et af de smukke stadier.
Det er et sted, hvor man ikke måske tænker så meget, men hvor man egentlig bare er. Og hvor man er med det, der er. Og hvor at man måske på en eller anden måde har fundet en form, hvor man egentlig har lært at kategorisere, hvor man har lært at organisere, hvor man har lært at ikke slå sig til tåls, men alligevel fundet en rytme og fundet sin livsnerve, fundet sit lys, fundet en ro, en balance, som kan være afsættet til det nye. Så det jeg ser, det er, at du er meget beskyttet, og at der er en virkelig god balance. Og man kan sige, det er som om, at det at komme ind i foråret og ind i sommermåneden, simpelthen giver dig en eller anden form for en balance eller en glæde. Og ikke fordi, at der måske er så meget, du skal, eller fordi der er så meget, som du måske har planlagt, eller håber på, eller noget, men der er bare en parathed. Der er en åbenhed, der er måske en længsel, men det er egentlig ikke det. Det er bare det der med, at når okay, vinden peger den vej, så går jeg den vej. Eller nu går retningen den her vej, så går jeg den her vej. Så du er egentlig meget åben for den begyndelse, om det er den ene retning eller den anden retning. Så er det skorpionen, og jeg er nødt til at gå helt herhen for at læse. Det er bekymringer. Så har jeg sådan en meget interessant orange sten, som jeg ikke helt tror, det har været min datters. Jeg kan ikke se den orange, men den er meget fin. Bekymringer. Måske skulle du have dig en bekymringssten, faktisk. Det at gå med en sten i lommen kan faktisk nogle gange give en støtte. Det kan også være, at det kan, hvis du trækker et kort hver dag, at det kan hjælpe dig med at skabe noget ro eller noget fokus. Eller, altså det der med, når vi bruger nogle positive ord, kan hjælpe os med at sætte tonen an i dagen, eller sætte tonen an for hvordan vi skal agere i løbet af dagen. Så for eksempel, hvis man trækker et ord, der hedder glæde, og lige meget om man har glæden inde i sig eller noget, så er det noget med at se de glæder, som der er. For eksempel, at nu ser jeg lige vimplen herude, det er glædesfuldt at se, hvordan den kan være i bevægelse, eller jeg kan se stjernen, der hænger op på himlen, at jeg er glædesfuld over, at det er blå himmel, og jeg kan se stjernen op på himlen. Og sådan nogle ting kan man jo øve sig i, sådan at man slipper bekymringerne. Fordi det er som om, at det, som der ligger her, som en eller anden form for et islag, et glaslag, du skal ligesom ikke spekulere om det, men at du skal ligesom op og bruge nogle andre ting, du skal op og bruge noget andet, fordi det er som om, at det her nede, det er simpelthen spejlblankt. Det er noget, du glider rundt i. Altså, og det kan man sige, hvis man har mange bekymringer. Det kan være bekymringer om sig selv, om man er god nok, eller om man har penge nok, eller sådan noget. Så glider man rundt i det. Det bliver noget værre mudder, det bliver noget værre sølle, og det bliver noget mere og mere graver man sig ned i det her hul her. Så på en eller anden måde skal du væk fra det her blankspejl, det her, hvor man glider rundt i sine bekymringer, og fordi det kan blive en glidebane, ikke? Det kan blive en glidebane, så man går længere og længere ned med sine bekymringer, og til sidst ender man der, hvor ulykkerne sker. Og det er ikke fordi, jeg siger, at ulykkerne sker, men man kan også være bekymret for andre på andres vegne. Og der handler det jo om at hele tiden at have tilliden til, at andre mennesker
også har deres guider, at andre mennesker også har den hjælp, som de kan trække på, at de også har deres støtte eller deres guider med sig, som de kan trække på, og som de kan få hjælp af. Så ved at man ligesom tænker, at det skal de nok løse, det skal de nok finde ud af, fordi de er selvstændige, og selv har den lærdom med sig, som er dem. Det er ikke ensbetydende med, at man ikke kan lige komme med et lille kompliment, eller komme med en lille hjælp eller støtte til dem. Så find ud af med dig selv, hvordan gavner bekymringer mig? På hvilken måde kan en bekymring overhovedet gavne mig? Hvordan kan den hjælpe mig? Eller hvad kan hjælpe mig? Træk et kort hver dag og gå rundt med en bekymringssten. Så vil du komme rigtig langt i den her måned her. Så er det skytten, og vi må lige se, hvad jeg er kommet i den alder, hvor jeg kan hverken se eller høre her. Og der står fremtiden. Ja, det har de altså også, hvis du ser her, så kan du heller ikke læse det her, vel, det er bare med guld. Fremtiden, og den er også grøn skytte. Grøn er håbet, ikke? Grøn for fremtiden. Nu ved jeg ikke, hvad du har stemt på, om du har stemt på de grønne, de findes ikke mere, tror jeg. Engang var der et parti, der hed De Grønne, eller var det i Tyskland, det er også lige meget. Det er som om, at du har fod på det. Fremtiden, hvad er det? Er det ikke det, vi skal have styr på? Er fremtiden ikke det, som vi alle sammen længes efter? Er fremtiden ikke den, som vi kan ane derude? Er fremtiden ikke lige her? Man kan sige, at vi kan drømme om fremtiden, vi kan håbe om fremtiden, vi kan ønske os noget i fremtiden, vi kan længes efter noget i fremtiden, men hvordan det rigtigt bliver, det er der ikke nogen, der ved. Men hvis der er noget, du gerne vil i fremtiden, så skal du bare tænke, at du allerede har det nu. Ikke også? På den måde, så er fremtiden her lige nu, lige nu, lige nu. Det er som om, at det vil være rigtig godt for dig at lege lidt. Så jeg får at vide, at det vil være vildt godt for dig at lege. Og det er måske at danse, råbe, hoppe, synge, lege med børnebørn, hvis du har det, lege fangeleg, lege rundbold, få en hule-hop-ring, lave puslespil, spille kort, alt muligt. Måske der er noget, du længes efter i fremtiden. Men gør det allerede nu. Lad som om, at du allerede har det nu. Så for eksempel, hvis der du rigtig gerne vil på ferie, så synes jeg, du egentlig bare skal gå ned til stranden, eller gå i biografen, eller gøre et eller andet, som giver dig den følelse. Altså for eksempel, hvis man gerne vil til Mexico, så laver du bare noget mad, og smager og mærker den der mexikanske følelse, eller går ind på en restaurant, hvor der er mexikansk. Eller køber dig en ting, som stråler af det, som du håber for i fremtiden. Selvfølgelig, hvis det handler omkring fremtiden for verdenen, handler om fremtiden for jordkloden eller noget andet. Der er det jo sådan, at der kan vi jo gøre rigtig meget selv. Altså du kan jo, hvis du er bekymret for moder jord for fremtiden, så kan du jo gå ud og så en masse blomster og købe økologisk eller gøre nogle andre ting. Hvis du er bekymret for verden, så er det første skridt, det er jo af venligheden. Venligheden både over for sig selv og venligheden over for andre, samtidig med at arbejde med freden. Så det er på den måde, man kan arbejde med fremtiden, og der er håb. Der er håb for din fremtid.
Nu skal jeg lige se, hvor jeg kommer til stenbukken. Der står omsorg, og du har fået en turkissten. Omsorg. Ja. Yeah. For dig, der er født i stenbukken, der er det som om, at du har brug for at måske at give dig selv omsorg. Der er en længsel i dig, som jeg tænker, at der måske har lukket ned og gjort det lidt svært for dig. Så på en eller anden måde skal du have åbnet dig selv op igen. Og måske er der en frygt, både for det gamle, men også for det nye. Og det gør, at du er nødt til at på en eller anden måde at give dig selv noget omsorg og noget tryghed, sådan at du ligesom kan starte forfra. Det er som om, at den her tryghed, den ligger og bulrer. Fordi hvad er tryghed? Vi kan arbejde med den hele tiden ved at bare at mærke, og man kan sige tryk. Der er tryk på energien, der er tryk på verden, der er tryk på alt muligt, så på den måde kan man hele tiden tænke, er man overhovedet tryg? Så på en eller anden måde er det vigtigt for dig selv, at du bruger noget næring og bruger noget omkring dig selv med at huske på selvomsorg og omsorg. For mig at se dig, der er født i stenbukken, så er det som om, at du jo bekymrer dig rigtig meget omkring andre mennesker. Og at du måske har også meget omsorg og forståelse for andre. Men at den måske har svigtet lidt i en længere tid. Både i forhold til dig selv, men også i forhold til den måde, at du lever på, eller i forhold til den måde, at det hele alt sker på. Det er som om, at du ikke rigtig kan helt følge med i, hvad der sker, men at du på en eller anden måde prøver at lave nogle overspringshandlinger, hvilket så gør, at det ikke er alt, at det er som om, du pakker noget ind, og noget du ligesom lægger væk, men det er som om, at du skal altså have fat i din indre omsorg. Du skal have fat på nogle omsorgsbeskytteren, omsorgshjælperen, omsorgskategorierne. Og gerne gå ind og kigge på, der er mange former for omsorg. Ikke? Der kan være den misforståede omsorg, der kan være den forstående omsorg, der kan være den hjælpsomme omsorg, der kan være den deprimerende omsorg, der kan være den glædesfulde omsorg, der kan være den lette omsorg, den tunge omsorg. Og når vi snakker om det, så er det jo fordi, vi ved alle sammen godt, at hvis man for eksempel har en mor, nu har jeg ikke nogen mor mere, nå, men det der med, at man kan være, de kan vise en omsorg, men som måske bremser en. Den kan vise en omsorg på den måde, at det bliver begrænsende. De kan vise en omsorg, som måske er tryggende eller betryggende. Ikke? Så, og det kan du også gøre i forhold til dig selv. Hvordan udviser du omsorg både for dig selv og andre? Er det en tryggende eller en givende eller en omsværmende eller en betryggende, eller hvordan er den omsorg, du både giver og modtager? Så er det vandmanden. Ser vi William. Og det hedder anerkendelse. Nu kan jeg pludselig læse. Og det er et grønt hjerte. Jeg elsker ordet anerkendelse. Faktisk. Jeg tror, anerkendelse er nok en af de vigtigste begreber i forhold til os som mennesker, når det er, at vi skal udvikle os. Fordi at i og med, at vi anerkender
både de gode og de stærke sider, de svage og de mindre smukke og de smukke sider af os selv. Når vi anerkender den vi er, det er der, hvor vi kan ekspandere. Og det er også de steder, hvor vi kan anerkende, og hvor at når vi har anerkendt noget, så er det der, vi kan både give og modtage. Ikke kun i forhold til andre, men også i forhold til os selv. Jeg mener, at anerkendelse er nok en af de vigtigste, og nu ved jeg ikke, om jeg allerede har sagt det før, det er en af de vigtigste åbninger til en udvikling og til en vækst, både spirituelt og åndeligt og psykisk og følelsesmæssigt. Anerkendelse er selvfølgelig ikke kun i forhold til sig selv, men jeg mener, at, og det ved ikke, hvorfor jeg skal sige det på den her måde, men jeg mener, at det vigtigste, det er, at vi kan anerkende os selv. Det er ikke så, selvfølgelig er det også vigtigt, at man kan anerkende andre mennesker, men jo mere du anerkender dig selv i de forskellige lag, du er lavet af, jo mere vi kan anerkende de forskellige dele af os, de gode, mindre gode, jo mere kan vi også anerkende andre mennesker. Så jo mere man arbejder med anerkendelse af sig selv, jo mere kan man også anerkende i andre mennesker. Det er som om at sætte lys ned over sig selv, og også lade sin sjæl stråle mere og mere igennem, når man anerkender sig selv. Og det er ikke at sætte en finger på, om jeg nu er stærk eller svag eller noget, men simpelthen bare anerkende, at der er noget, jeg kan lære, der er noget, jeg er god til, der er noget mindre, og det er egentlig en anerkendelse. Eller at jeg har taget del i det her, eller jeg kunne have gjort, det er mig, der har gjort sådan og sådan. Det vil sige, at jeg anerkender også, at jeg tager del i det, der sker eller har været sket. Så anerkendelse, gå ind i dybden omkring din selvudvikling, for at vide din anerkendelse af din selvudvikling og din selverkendelse. Og det er som om, at det der med, at pilen peger jo altid mod os selv. Den peger ikke mod andre. Altså det kan godt være, at man kan sige, du er sådan, og du gjorde sådan, men faktisk er det noget med at anerkende, at de samme regler gælder for os selv. De samme ting sker inde i os selv. De samme spejlinger sker inde i os selv. Den har vi haft. Nu mangler vi bare en, tror jeg. Fisken, mangler jeg nogen? Jeg er hver en. Jeg har ikke styr på det. Tilgivelse. Og du har fået den her, jeg tror faktisk det er et stykke glas. Fint stykke glas. Se hvor smukt den skinner. Tilgivelse. Udover anerkendelse, synes jeg også tilgivelse. Jeg ved ikke, jeg gider sgu ikke at tilgive mere. Er du også nået dertil, hvor tilgivelsen måske kan være svær? Eller er du nået til et sted, hvor du tænker, skidt pyt? Man kan sige, at tilgivelse, det er nok en af de der, som man jo virkelig er blevet slået med i forhold til kristendom eller religioner, at vi skal tilgive, ikke også? Når vi tilgiver, så er det jo ikke ensbetydende med, at vi overhovedet er kommet nogen steder. Når man er tilgivet, og man siger, at jeg har tilgivet det hele, det er ikke ensbetydende, at vi har givet slip. Når man tilgiver, så er det ikke sikkert, at man har forstået. Når man tilgiver, er det ikke ensbetydende med, at man har givet sin tilladelse til, at noget er ok, eller givet slip på det, som der skulle give slips på. Altså jeg ser det som om, at det er sådan en
formalitet, hvor man ligesom prøver at holde lidt igen. Altså det der med at prøve at lade som om, at alt er okay, at alt er, som det skal være. Så det er noget med at ligesom at tilegne sig en forståelse, at tilegne sig altså fordi jeg føler ikke rigtig, dig der er født i fisken, at du helt rigtig har forstået, hvad det vil sige at tilgive. Og jeg ved faktisk slet ikke, om vi kan tilgive. Vi kan tilgive os selv. Det kan vi godt. Men det kommer meget an på, hvilke lag det er, det handler om. Altså, for eksempel hvis det er jalousi, så kan man godt tilgive sig selv over for en selv, at man er jaloux over for en anden. Men det hjælper jo ikke rigtigt. Men man kan tilgive sig selv i forhold til, at man ikke har lært den lektie endnu. Eller hvis det er, at man har raset ud, eller brugt for mange penge, eller ikke forstået en eller anden, hvad de har sagt, så kan man selvfølgelig også sige, at jeg tilgiver den anden, fordi at jeg ikke har forstået, eller jeg tilgiver mig selv, fordi at jeg har brugt penge. Men hvad hjælper det, hvis man så har brugt penge? Altså, tilgivelse er en rigtig god ting, når det er, at man er i nogle bestemte lag. Det er som om, at den flyder ovenpå lige i forhold til dig, som er født i fiskens tegn. For jeg vil godt sige, at jeg har været rigtig god til også at arbejde med tilgivelse i nogle bestemte dele i mit liv i forhold til nogle mennesker. Eller det handlede mest om mig selv, at jeg må tilgive mig selv i forhold til, hvordan jeg har behandlet mig selv. Der synes jeg jo, at tilgive sig selv, hvordan man har ikke opført sig, men hvordan man har ført sig selv på afveje, eller hvordan man har, der synes jeg, at tilgivelse kan være rigtig godt. At der er noget, man ikke har vidst, så derfor tilgiver man sig selv, fordi man ikke har vidst bedre. Men på en eller anden måde, så er det i dig, som er fiskens tegn, der er det som om, at der er et eller andet, der glider over. Så selvom man tilgiver nogen, så er det ikke fordi det er overstået, så er det ligesom bare som, at vi skøjter hen over det. Så kan man sige, der er gået noget tabt, der er en lærdom, der mangler, der er noget, som du måske skøjter lidt lettere hen over, hvor at du måske har brug for at komme et skridt højere op og se det på et andet plan. Så man kan sige, det der med at tilgive, det, lige på det der plan er det lidt lavt, men at du skal lidt højere op, hvor det handler omkring, at måske handler det mere om åbenhed og oprigtighed, end det handler om tilgivelse. Så kig på, om der er noget åbenhed og noget oprigtighed, om hvordan de ord klinger i forhold til dig. Nu er jeg blevet helt hæs. Og nu er det blevet mørkt aften, og vi er jo allerede på vej ind igennem en dejlig forårsmåned, hvor himlen stråler og stjernerne blinker, og det blæser og stormer herude, og hvor graderne langsomt stiger og stiger og stiger, og sikkert også kommer nogle køligere dage. Men i hvert fald en smuk periode, en smuk tid på året, en smuk tid i det her liv. Så jeg ønsker dig en strålende og smuk april til dig, eller hvilken måned det nu er, at du kigger med her. Vi ses. Ha' det godt.